Er det min telefon? Det går over. Tager du billeder af 14 mennesker? Hvor du holder dig i nærheden her? Ja, så er vi klar til en præmieoverrækkelse i yngre juniorrække i DM. Det bliver så et trippel for juniors og yngre juniors vedkommende 2015. Og den var her. Sølvmedaljen i år i yngre juniorrække, den går til Sebastian Christiansen, Laura og Christina. Så er det nye fotograf, han tager stoltpladsen her. Det er bedst fotograf. Han masser sig bare frem. Selvfølgelig. Det er super flot gået. Det er første gang, de er til DM alle tre. Kæmpe tillykke til jer. Så har vi guldmedaljevinderne i yngre juniorrække. Det går i år til Nikolaj, Mikkel og Malte. Sådan, ja. Godt. Sådan. Vi skal tale med gøre sådan. Super. Ja, det er godt. Skal pigerne ikke smage? Jeg må lige kun kysses. Så hjem. Det går her. Tusind tak skal I have. Hvor er det flot. Til stort tillykke. Godt tegn. Flot ven. Hallo. Hallo. Flot.
sagde simpelthen på. Præmieoverrækkelse i juniorrækken sker senere, når den er færdigafviklet. Og jeg vil streame direkte enten fra kvindefinale eller veteranfinale, så snart det bliver sat i gang.